Jeg hedder Vil. Jeg går i skole i Forvejle, og jeg har lavet en lærmaske. Og så er der skibe. Jeg tror, det er Libanon. Hvor ser det lækkert? Her fra Geoparken. Værsgo. Du må gerne se det. Gletsjeren fra nord begynder stille og roligt at bevæge sig fremad. Prøv at skubbe. Hvad er det, du gør for?